Hej og velkommen til bestyrelsesmøde hos Kurts efterfølger. Den følgende præsentation vil blive præsenteret af Mathias Olsen, John Hangård, Christian Johansen, og så har vi desværre afbud i dag fra Louise, som er syg. De næste kommende slides vil blive på skrift, stå på engelsk, og vi vil præsentere dem på dansk. Vores værdier er at skabe bæredygtige og innovative byggeløsninger med cirkulære principper og med naturlige materialer. Vores hjem er fleksible, de er designet til deling, og så kan de tilpasses over tid, så de gavner både mennesker og miljø. Vi støtter FN's klimamål i hele byggeprocessen og investerer i fremtidens håndværkere gennem uddannelse og et sundt arbejdsmiljø med fokus på trivsel og bæredygtighed. Til jer i bestyrelsen så har vi udvalgt nogle kundesegmenter, som vi mener er dem, vi skal satse på i fremtiden, og det er blandt andet offentlige byggeprojekter, herunder skoler, hospitaler og offentlige boliger, da de er stabile og man har her nogle langsigtede projekter med gode vækstmuligheder. Kommunen er også, eller det offentlige er også nødsaget til at skulle tænke i den grønne retning. Derudover så er det private kunder med grøn fokus. Flere virksomheder og boligejere de ønsker at blive bæredygtige og vælge de bæredygtige løsninger, og nogle er også villige til at betale for det. Til sidst så er det private investorer, som tilfører kapital, netværk og har en strategisk indsigt, og de understøtter altså den her vækst og innovation, og er også villige til at tage en højere risiko. Så har vi også kigget på de eksterne forhold i form af en SWOT-analyse, hvor vi ser på mulighederne og truslerne, der er ved det. Mulighederne, det er blandt andet noget med øget efterspørgsel på cirkulære og naturlige materialer. Så er der potentielle offentlige tilskud og støtteordninger ved at bruge nye materialer, som er cirkulære og naturlige. Dernæst så vil vi fokusere på ESG og grønne certificeringer, som skal skabe tillid. Og så vil vi fokusere på, at der skal være lav CO2 i de materialer, vi bruger, og vi så også skal kunne gennembruge materialerne, som giver besparelser. Derudover så kommer der også trusler ved det her. Nogle af truslerne er, at der blandt andet er stigende priser, og så er der også en økonomisk usikkerhed, som også er forbundet med priserne. Derudover så er der skærpet konkurrence, og der kommer hele tiden nye lovgivning omkring klimakravene. Og dernæst så er det også, at det er manglende faglært arbejdskraft, da det er nye muligheder, man skal til at arbejde med. Og derudover så er der også noget med politisk uro, som kan gå ind og have en effekt på vores byggeri. Dernæst så vil vi gerne have, at bestyrelsen de skifter fra business to customer til business to business og business to government. Og så skal markedsføringen også ske via messer, sociale medier, offentlige udbud, fagblade og partnerskaber. Derudover så vil vi også gerne have vores indtægter, og det skal komme fra, at vi laver firmaet om til en total entreprise, som skal kombinere alle vores interne kompetencer og understøtte de grønne tiltag, som vi gerne vil have ført ind i virksomheden. Og så i forhold til aktiviteter, så har vi det her fokus med bæredygtig byggeri, at der er fokus på miljø, kvalitet og social ansvarlighed, og det skal ske igennem, at vi vil investere mere i uddannelse, så vi kan få nogle bedre lærlinge, og der kan komme nogen, som er bedre suited for fremtiden. Dernæst så har vi planer om, at vi skal håndtere nedrivning og materiale genbrug inden for de næste 10 år. Vi vil gerne have nogle gode relationer, så derfor vil vi gerne lave aftaler med lokale materialeleverandører, så vi ikke skal til at transportere materialerne så langt og dermed få en grønnere transport. Vi vil have aftaler med udlejningsfirmaer til maskinudlejning, samt med arkitekter, ingeniører, grønne konsulenter og banker. Og derudover vil vi samarbejde med skoler og eksterne eksperter i forandringsledelse, grøn omstilling, arbejdsmiljø og kvalitet. Vores omkostningsstruktur vil vi lave om fra en flad stabsorganisation til en linjestabsorganisation for at få klare roller og en bæredygtig vækst. Fordelene her det kan være en tydelig ledelse og bedre udnyttelse af specialister og mere træning, hvor at nogle udfordringer det kan være, at der er mere behov for god kommunikation. Det første år vil vi have agilitet på 50%, lean på 40% og vækst på 10%.
og så efter 5 år vil vi ændre det til vækst på 40%, lean på 30% og agilitet på 30%. Den nuværende markedssituation gør, at det ikke er rentabelt at satse på de 50% cirkulært byggeri, da løsningerne er for dyre på markedet at implementere. I stedet så anbefaler vi, at vi nedjusterer målsætningen til 20%, som markedet er klar til, og investerer de resterende ressourcer i mandskab og uddannelse. Det vil gøre os klar til senere at øge andelen af cirkulært byggeri. Byggebranchen den står over for en tredjedel af Danmarks affald og CO2-udledning, og derfor ser vi nedrivning og håndtering af farlige stoffer som en strategisk satsning, hvor vi kan prioritere eller positionere os som en markedsleder på markedet. Det vil være en fremtidig game changer. Det er vigtigt at understrege, at det ikke betyder færre investeringer i vores uddannelse, i vores sociale ansvar og lokale samarbejde. Budgetterne de viser en moderat omsætning, og det skyldes vores investeringer i de nye markedsområder og tiltrækningen af nye kunder. Omsætningen den er optimistisk, men realistisk. Og de største investeringer, der ligger i virksomhedens omstrukturering, eller det er de største investeringer, som ligger for virksomheden lige nu, det er omstrukturering, personaleudgifter, og så er det nedrivningsområdet.